en dag, hvor vi alle sammen kommer. Det var 90% fuktighet og 30 varmegrader. Ja, det er der jo. Jeg er klart. Men jeg fik ikke fat i, hvor mange der havde været. Jeg så, så spurgte jeg nogen der, hvor mange der havde været. 3.000 og 8. Ja, kom lige over 3.000. Ja. Det var da også godt nok. Nej. Ja, det er mig. Så kan du høre det. Når så de kommer. Kom her til bakken til julemærkemarsen. Og nu er det blevet en tradition, for når det er tredje gang, så er det en tradition. Og vi skal ud og gå 2,5 km, 5 km eller 10 km. Det finder vi jo af. Vil du se lidt, Kim? Jeg synes, det er dejligt at se så mange mennesker herude. Og der er 21 forudtilmeldte, inden at vi hele taget sat vores startsted op her formiddags. Der er tre ruter. Der er 2,5 km ned til Kirsten Pils Kilde, hvor Pjarvet vil fortælle lidt om kilden og historien bag Dyrehavsparken. Jeg vil også sige en stor tak, fordi I alle sammen er kommet i dag og være med til at støtte vores udsatte børn på julemærkehjemmene. Jeg kommer selv fra det meste af de fire julemærkehjem, Kildemose, hvor vi hjælper ca. 120 børn om året. Børn, som er i alderen 7-12 år. Og i onsdags fortalte jeg børnene, at jeg i dag skulle mødes med rigtig, rigtig mange julemærke. Og de blev glade, og vi snakkede om alle de ønsker, man kan få opfyldt. Ja, fordi julemændene, de opfylder jo ønsker. Men der er også nogle ønsker, som julemændene ikke kan opfylde, men som vi på julemærkehjemmene faktisk kan opfylde. Og børnene snakkede rigtig meget om, hvad er det så? Hvad er det så, vi på julemærkehjemmene kan få, som vi ikke kan få julemanden? Jo, vi kan få hjælp til at tabe os. Men vigtigst af alt, vi kan få hjælp til at få venner. For mange af de børn, der kommer på julemærkehjem, er jo det, at de er blevet mobbet rigtig meget, og de er meget ensomme og har det svært. Der er det med vennerne det aller vigtigste. Men de sagde også, at vi kan få hjælp til at få mere selvværd, og vi kan få hjælp til at få selvtillid. Og de taber sig jo faktisk på de 10 uger, de er på julemærkehjemmet, omkring 10,3 kilo i gennemsnit. Så et stort tak, fordi I er her i dag og kan være med til at støtte de udsatte børn på julemærkehjemmet. Det kunne være, at vi skulle få det op, når Pjarvet. Så kan man ikke se os bag. Tak fordi jeg måtte komme. Jeg kan sige, at jeg har været på besøg ved Lene, og det er ikke så lang tid siden. Det har ikke hjulpet nok, når jeg har fået besked på det hjemmefra. Hun har lige sagt, at jeg skal nok lige skære ned på kartoflerne. Men jeg har i hvert fald set, hvordan hjemmene fungerer, og det er helt fantastisk. Altså en ting er at komme på et julemærkehjem, og så få det præsenteret af dem, der er ansat, og siger, at vi er så gode, og vi kan det her. Men at komme ned og snakke med de her unger, som selv viser rundt, og som viser deres bøger med, hvor meget de har tabt, og hvad de har trænet, og sørger for at holde deres planer og aktiviteter. Det varmer hjertet. Og det er jo derfor, vi er her i dag. Det er derfor, I er her i dag. Det er også derfor, jeg er her. Fordi det, vi gør for posten, er, at vi prøver at hjælpe med at få solgt så mange julemærker som muligt, når det nu bliver jul. Og det gør det jo igen i år, og julemændene er klar. Det er dejligt. Og så være med på alle mulige andre områder. Vi har også prøvet at hjælpe til med at få solgt nogle julemærker på udstillinger osv. Der er mange, der samler på julemærker. Og det kender jeg da også selv nogen, der gør. Så det er med at forlange nogen over disken. Rammerne herude er perfekte. Altså det her med glæde og børn, det er jo også det, det går ud på. Og glæden, det er julen. Det er også at tro på, at man får det, man ønsker sig. Det er bare at komme på bakken og nyde en dag herude med sine forældre, eller gode venner, eller hvem man er sammen med. Og rammerne kunne ikke være bedre med blå himmel og grønne træer osv. Så jeg håber, vi får en rigtig god tur.
Og jeg glæder mig også selv til at få diplomen, selvom det kun bliver på 2,5, tror jeg. God tur. Vi sender ned et parti, og julemanden har bedt om at få lov til at tale for. Hvad er nu det større? 10, ja, der er den her. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Han var rigtig god til at lære mål, men han var ikke ret god som målmand. Jo, tak. Hej, hej. Og I må blive her og høre en lille bitte foredrag om det. Det tager 3-4 minutter, eller I kan komme ud og gå. Ikke du skal ikke have det. Mange liter kan vi få. 1983 var der nogen kvinde inden fra København, der hed Kirsten Pihl. Hun var ude og gå en tur herude i Dyrehaven, og hun havde en fantastisk dag. Det var hendes årlige fridag, og det skulle rigtig benyttes ud i skoven. Hun gik rundt derude, og så lige pludselig så begyndte det at blive mørkt. Hun havde fuldstændig mistet tidsfornemmelsen. Og så blev hun bange, fordi der var både bjørne og ulve ude i skoven. Så hun faldt på knæ, foldede hænderne, og så sagde hun, Gud, vis mig vej. I det øjeblik, hun sagde det, så sprang der en kilde ved siden af hende. Og Japan. Japan.
du ville. Du danser dit ballet. Jeg laver sjov, så godt som nogen nisse kan. Hvis jeg ville, så fløj jeg lige så lidt. Hele natten og laver hul og pej. Jeg blæser på kanten, så render den sin vej. Se jul på sig, se jul, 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 julemik. Nisse kuren, det passer på min prik. Hør, når jeg fortæller dem, når jeg tager.